kan altså ikke stoppe nu. Jeg siger okay, men så vil jeg godt af. Men men det er fordi, jeg kan det ikke næsten. Kan du se, hvor jeg kan overleve? Kan du ikke på kommando? Nej. Det kan man ikke. Ej, jeg ligner en hvad hedder han? Georganes. Lige nu ligner Joachim på en alder og så videre. Men det nej. Men så prøv lige at se, hvor ude vi Er det krøltoppen? Er det krøltoppen? Det er krøltoppen over dem alle. Okay, så du må lige vende. Ej, den er ikke værre end fedt og guf. Den er ikke værre end fedt og guf. Nej, det er ikke krøl. Det er næsten. Men det er faktisk, hvis det skal være pænt udgave, så er det Tommy Lise. Det er også sådan en 2 Har Tommy Lise? Hvem fuck er Tommy Lise? Nej, Lisa. Ja, jeg ved det godt. Ej, Tommy Lise, hvem er hun? Men har hun 2 tøller? Hun har også 2 store klubbetøjler herude. Ej, har hun? Ligesom Joachim på en alder. Nej, hun har sgu da ikke. Jo. Har hun ikke sådan noget langt, fint hår? Jo, men hun har stadig to store tykke tøjler. Vi er søvang. Jeg kan se det. Det er lige herude. Jeg skulle have stået af, hvis jeg Hvad? skulle bare være stået af her, hvis jeg boede herude, som jeg gjorde før. Men det gjorde du jo ikke. Men nu bor jeg her ikke mere. Goodbye, Søvang. Ej, jeg kan slet. Jeg er faktisk helt ondt i halsen af at grine. Og maven, den kramper. Ej, men det er faktisk... Vi skal nok sige til, at du skal vente om at filme, fordi jeg lover dig for, det er det vildt morsomt. Så er det dig, der filmer. Det var bare de vildeste siger. Du selv har sovet. Ine har ikke engang sovet i bussen. Ja, så jeg har kørt hele vejen. 3 gange. Og så var det ikke vildt. Så var bare skældt bussemanden ud ved Ja, de har bare vækket mig. Der var også en gang, hvor mig og både Christina hende fra den gamle klasse, vi var faldet i søvn i bussen, hvor vi var vundet ved Drag Stationsplads. Og vi begge to skulle være af herude i Søvang. Og så kom... Nej, gud ja. Jamen dog. Hvem? Martin Eriksens lillebror. Jeg ved aldrig, hvad det er. Hvem er Martin Eriksen? Det ved du da, men det skulle være Martin Eriksen. Hvem er Martin Eriksen? Det er da ham, vi har været i klasse med. Det er tømmeren. For jeg aner ikke, hvem nogen er fra Dragerne. Jeg kan godt lide, at I er på de her film 24/7. Jeg kan ikke lide det mere. Lige du skal filme resten af bussen. Nej, jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke mere. Jeg er færdig. Er de kedelige? Nu begynder det lige så langsomt op bag det. Så tag den. Jamen, jeg... Så du kun kan se isen, der kører rundt. Eller hvor der spoler man ind her? Det kan man ikke, tror jeg. Ej, kan man ikke zoome ind? Ej, sig noget. Er det Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Man kan jo ikke zoome ind. Ise, der kører rundt. Læg mærke til baggrunden. Nu stikker en lille smule. Er det lige nede? Så, nu kommer den en ordentlig tur til dem. Ej, hun Helt lukket øjne på alting. Det er helt klart. Ej, dammit. men det er ikke så slemt. Det er ikke så slemt. Det er så sjovt, når han lige slår Nej. et sving ud. Det lår bare et sving ud. Hallo, jeg skal sige, holde øje med. Ej, jeg er snart hjemme. Det slår bare sådan pludselig. Hvordan gør hun? Hvordan gør hun, Denise? Denise? Nej, det er jo snart fuldstændig, men du sidder lige sådan. Skal du lige så lige og venter med front? Og du skal klistre mere op af roden, sådan. Nej, det kan jeg. Det vil hun ikke. Sådan her. Nej, det kan jeg ikke. Okay, Cecilie, kan du vise, hvordan man gør? Hvordan kommer vi overhovedet ind på den her? Fuck, jeg skal af lige om lidt. Okay, nu overtog du. Vi siger farvel til Line. Ej, Farvel. jeg tror ikke, du er helt Ej, men jeg skal jo lige være sikker, fordi der er jo pænt mørkt. Jeg ved ikke, hvad der sker. Okay, efter... Jeg har en fornemmelse nu. Lige om lidt. Jeg har kun boet halvdelen af mit liv her, så vi må da
håbe, vi kan finde hjem. Det var den der. Nu er det mågevænget. Ja, nu får jeg ikke super bedst. Nej, det er mågevænget nu. Nå, men det gør jeg. Det gør du lige. Du forstryder det. Ej, jeg er lige været til Du mangler en negl, og nu går vi hjem. Hej, Line. Vi ses. Vi ses næste weekend. Nu er det slut. Næste weekend, vi ses igen. Yeah, Vi ses i yeah. morgen. Og Line kan ikke rigtig Vi ses finde i morgen til morgenmad. I Til morgen? morgenmad. Når du kommer ned og henter din bil. Kig på hende. Hun kommer ned og henter morgenmad i morgen. Til os. Hun skal løbe ved siden af bilen. Og så er du det søde. Så tager jeg den. Nu siger her. Nej. Nej, den er helt gal nu. Har du spist al kagen derhjemme? Jeg er sur.